Velkommen til Pirates of Caribbean og kommer til Fortnite, vi skal ind og tjekke ud i dag. Der er kommet et mini battlepass med gratis ting, man kan låse op for. Et helt nyt Miffy-geisen, hvor der kommer et kæmpe skib frem, som ser rimelig vildt ud. Vi har fået et nyt sted på kortet, kanoner og skattekort, og så kommer tilbage igen, så husk at se med i hele videoen, så du ikke går glip af noget som helst. Og du kan som altid finde dit helt eget sindssygt fede gode til merch på goteam.dk. Så hvis vi starter herude i lobbyen, og så er vi toppen, trykker på ja, skibet heroppe, så kommer vi ind til det her mini battle pass, og alle de grønne ting heroppe, der er altså gratis, som man låser op for. Og der har vi den der backbling her, den er altså meget cool. Og også en backbling herover, den er også ret fed. Men hvis man så bruger 1000 V-box, så får man altså den der emote med, hvor det at jeg kan spare run. Og så hvis vi går tilbage igen, så får man faktisk også to skins, hvis vi trykker op på der. Så er der altså både her skin over til venstre, hvor der også er Lego-figuren. Og til højre, altså også Lego-figurer. De er sindssygt cool lavet. Ser så godt ud. Men inden vi køber det, så skal vi altså lige tilbage i item shoppen. Så op og tryk på shoppen. Og her er der altså ja, også skins, man kan finde. Og man kan få den her pakke her for 3400 V-box. Og så er der skins hernede. Og der er også en emote, man kan købe. Så er der altså lidt af hvert. Men det vi skal tjekke herinde, er altså, der står support og creator kode. Så trykker vi. Der står Golden Jay. Og hvis vi der gør, så er det bare at skrive GOLDNJ-reklame for min kode, så går vi på søg, så kommer flugbilledet frem, så lukker vi det igen, så går vi tilbage til skibet, trykker op på der, så skal vi altså ja, bare købe det der. Så du har vi altså ja, det her skin der, og det tager på med det samme, fordi så skal vi altså ind og jeg tænker alt det nye ud, så vi har det helt nye skin på. Jack Sparrow, der er en skattekist. Lad os lige åbne den. Der er guld. Der er spæksprut. Au, au. Okay. Jeg tager skatten. Så er nøglen. Men ja, nu skal jeg altså ned og vise jer, at de to nye steder er kommet. Og det ene sted er altså ja, i midten her, men så er der et andet sted. Vi skal faktisk hoppe den her vej her, fordi som I kan se helt dernede, er der altså et andet skib. Og det er altså også et nyt sted. Så lad os prøve at se, hvad vi kan finde dernede. Og nemlig kommer sådan en ny chest, hvor man kan få det der Miffy item i, som er rimelig sindssygt. Og flintlock, det skal vi også lige prøve fingrene i. Så jeg er så klar til at lande dernede. Min landingsryk bliver super god, fordi det havde været lidt bedre, hvis vi fløj ud over vandet. Hvilket jeg tror andre gør. I hvert fald en derovre. Og se en deroppe. Jeg tror, der er ret mange hernede. Så her har vi altså skibet. Jeg tror faktisk, jeg lander på toppen, bare fordi jeg kan. Men hvordan vi kommer nedfra, det ved jeg ikke helt. Nej, så får jeg en forsager. Ram herfra. Det kunne jeg godt. Ham for 62. Der andre lige kan snit, det tror jeg ikke. Jeg skal så bare nedfra. Helt. Så er det bare hop. Very nice. Men jeg skal sige, at jeg har fundet en bedre våben. Det går ikke kun med det, vi har nu. Okay, der var lidt der. Tager vi en chest. Hvad er det for noget loot, jeg får? Men jeg har fået et skattekort. Og kisten er lige her. Så det er altså skattekort, det er altså også noget det nye, der er kommet. Har vi det der Miffy item? Og det skal vi næsten ud og prøve at bruge med det samme. Så får de poppet det her bixel her, så skal jeg prøve noget. Jeg glæder mig til at prøve i så lang tid. Så hvis du går ud her, og jeg tror godt, I kan gætte, hvad jeg skal. Og så bruger det mod skibet. Så nu popper vi det. Smadrer alt. Ej, jeg rammer en der. Han lige ved siden af. What? Jeg får dig. Ja. Jeg dræbte ind på skibet. Det der, det var så sygt lavet. Så er det ligesom i gang, du havde en shotgun. Men når man prøver skibet, så kan man altså ikke. Jeg drejer mens og sådan noget. Så det altså, jeg lige ud. Der er en til dem. Jeg vil gerne med. Og der er senere kommer flyvende ind, kan se. Det her skib her, det er jeg totalt ved at synke. Der er så ikke særlig meget tilbage af det. Og vi har en flint nok. Så hvis vi bare kommer ud her. Yeet. Hvor er du henne? Så er du gået ned i vandet. Skal vi bruge det her igen? Vi prøver. Så popper vi det. Angreb. Ej, vi fløj over. Kan jeg sgu tilbage? Program for 37. Gør vi sådan der. Cracket. Jeg har haft en match. Hvordan får jeg dig? Ah, så lidt liv. Ja, det var den sindssygeste start. Vi får på det her mælket her. Og vi har en lille smule match igen. Det er meget rart. Det er ikke havde sted at fight med den. Altså, vi Jack Sparrow. Vi taber ikke på vores skib. Så der var et skib engang. Nu er det kun halvdelen der tilbage. Og er der noget andet loot? Den her skal jeg ikke have mere. Vi vil hellere have en god SMG. Der er Big Silt. Og så tror jeg, det er bare, vi skal jeg videre igen. Den der vil jeg hellere med. Storm også lukke ind. Så vi skal ja, op igen. Så det er bare hen til næste zone. Og hvis I synes, det her det var en sindssyg start, så giv de videoen et kæmpe stort like. Har vi flint nok frem? Så er vi lidt hurtigere inden. Og når man bruger flintlong, så kan man altså ikke tage fall damage. Så det skal vi også lige huske på. Når jeg tager zipline her, så er det bare opad. Ind i næste zone, fordi stormen er ja, lige bedre, som I kan se. Og der har været lootet heroppe. Så er det bare videre igen. Yeet. Vi skal finde nogen, vi skal ja, ud og nakke. Vi kan også se, at vi kan finde det der skattekort der igen. Og vi skal også prøve kanonerne. Så kan man ja, gå ind i dem, og så bliver vi skudt afsted. Ligesom man kunne tilbage i ja, chapter 1, sæson 8, de var med. Man kan også skyde med dem sådan helt normalt. Så der skal altså også lige forbi nu. Er der noget spændende herinde? Nope. Der er lootet. Lad os prøve at tage hen til det andet nye sted. Og det er altså... What? Fald bare af. Okay, det var lidt mærkeligt. Men det er altså derovre. Oh, zup! Altså fedt med flintlong her. Og på et tidspunkt, så skulle man time det sådan, så når man var ved at ramme jorden, så skulle man bruge den. Men nu har Fortnite gjort sådan, så når man bruger den, så får man... Men der er nogen. What? Hvor kom I fra? 33. Jeg tror, så er der flere her. What? Hvad sker der? Og så...
Perfekt, der. Der kommer en bus. Er der nogen herinde? Nej. Men der er en lige deroppe. Jeg vil godt lade den her. Det gør noget sindssygt. Jeet. Var så tæt på at se fedt ud. I får pop minis. Så er en, der er. Jeg er bare god til at følge efter. Cracket. Jeg flere masse tilbage. Han sidder nede i busken nu. Jeg tror, vi skal hen i battlebussen. Det bliver vi nødt til. Yeah. Hold bussen. Jeg kan køre. Jeg kan ikke have. Jeg slår det her i stykker. Og så kører. Den eneste måde, jeg kan overleve på lige nu. Fordi jeg har ikke flere masse tilbage. Ja, det virker. Så skal vi lige slukke radioen, og så er det bare afsted. Så det var utrolig heldigt, vi. Jeg fik lov til at overleve der. Vi var også tæt på at få ham faktisk. Og her der har vi det andet nye sted. Der skulle jeg tilfældigvis ikke lige lægge et medkit. Det kunne jeg nemlig godt bruge. Ja. Der er shockwaves og bandager. Men ikke noget medkit. Nej. Og hvad med her? Der er jo medkit der. Så snupper vi det. Så lige får poppet det og sætter det derovre. Og så skal vi lige have fået match for de. Det går ikke. Jeg har nogen match. Men der er en, der skyder. Jeg skal lade. Og på 36. Og så. Det kan være, du har mange mats. Åh, jeet. Ej, jeg skulle lade den. Jeg glemte at... Jeg skulle lade min SMG. Det må jeg heller lige få gjort nu. Så tager vi din blå med. Og der er faktisk en kanon der. Den kan vi bruge til at... Jeg skulle selv ind mod zonen med. Det er lidt risky at gøre, men... Lad os lige prøve. Jeg skal bare lige vente en gang. Det ser meget sjovt ud. Og så... Ja, den her vej her, det ser meget godt ud. Så skifter vi sæde. Åh, fyr. Så er det bare sådan en kugle. Jeg bare bliver surt afsted. Og hvis jeg landede i en boks, det havde ikke været så godt med den. Det kunne vi heldigvis ikke. Vi har også fået nogle flere match nu. Det er meget rart. Så tager vi bilen, og så er det bare afsted. Det kunne måske være meget rart, at jeg har kommet ned i en bunker, fordi jeg føler ikke, vores våben de sådan er super gode. Jeg kan godt have en gatekeeper shotgun. Så lad os lige se, om vi kan finde det herovre. Vent der en der. Oh! Jeg får 94. Har du cracket? Nice. Og du har faktisk den der i Mythic, men jeg vil godt have den i guld, sådan så vi kan sætte en mod på. Og er der nogen hernede? Det kunne altså virkelig godt se sådan ud. Den måde, der er bygget på. Er der kun én måde at finde ud af det? Det er altså bare ved at gå derned stille og roligt. Og lige sørge for, at der ikke er andre, der er. Jeg skyder også bagfra. Så hvis vi går ind og kigger, ser ret tomt ud. Kun rummet den, jeg ikke kan se. Er der nogen? Nej, det var der ikke. Super. Er der sådan nogle spændende ting, vi kan bruge? Er ikke sådan det helt vildt indtil videre? Hvad er det der? Det er tactical. Hvorfor det var en combat? Det er combat. Og der er ikke en anden gatekeeper shotgun et eller andet sted. Tror vi tager colaen med. Nej, der er heller ikke noget herovre. Jo. Så må vi et nøjes finder Mythic her med 3 skud. Kunne det så fedt med 5 skud. Og skal lige have modtet den her. Der er red.go. Det er red eye. Og så drum mag. Meget godt lige. Og laser det den vigtigste. Så skyder den sindssygt præcis. Og så tager vi et reduced recoil. Og så er vi bare klar nu til at laser nogen. Og der er faktisk en bil herop med 2 medaljer. Som er meget, meget, meget tæt på. Okay så. Tæt på at lave noget sindssygt. Går du ned til mig? Ramt hårdt. Jeg fanger dig. Ej, det var et nemt kill. Jeg fanger dig med min kone. Og ligesom at fange en Pokémon, det der. Så tager vi da af din combat. Den er også Mythic. Der er også en medalje, der røg ned. Det er sindssygt. Så nu har vi vanvittig loot. En herovre, der skyder. Hvem skyder du efter? Skud dernede. Går ikke nogen kill. Hvad sker der løber rundt derovre? Åh, jeet. Du her. 44. Det var et ordentligt kill. Altså flint nok, og Mythic våben. Jeg synes altså, vi er rimelig godt flyvende. Og sned på, der er 5 andre tilbage. Vi har altså 8 kills. Og de 2 medaljer, vi har det altså. Den medalje, hvor vi healer. Altså får op til 75 shield. Så den anden medalje, det er uendelig armo. Så vi burde måske tage en boom gold med os. Men nu har vi flint nok. Lad os se, vi kan få fat i den tredje medalje. Skulle være på øen, ser det ud til. Så er det bare ind i whiften. Se, hvad der sker heroppe. Hvor du står der. Og for 26. Ramt. Så er det opad. Yep, det var også high ground. Ej, så er du dernede nu. Kom så. Vi er så stille. Vi popper den her cola med det samme. Jeg fik altså også ramt rimelig godt. Jeg burde næsten gå ned og finde medkit ved flaget. Det må der næsten være herovre. Det er der ikke engang. Så har vi big med. Åh, jeet. Vi skal altså lige have fundet et medkit. Så er klar til at fight igen. Stoppen rykker også, så det passer perfekt. Der er medkit dernede. Det er for meget grønt. Det er der. Okay, luksus. Så tager vi medkittet. Ej, han kommer nu. Jeg har set dig derop. Jeg rammer desværre ikke. Kør ind der. Hav. Der rammer rimelig godt. Der er nogle gode spillere tilbage. Vi skal bare afsted. Prøve at overleve. Flyv. Eller dash. Whatever der skal til.
26. Vi skal bare videre afsted. Ja, det ser ikke så godt ud lige nu. Altså, to personer efter mig. Men heldigvis har vi den der healing-medalje. Det er vanvittigt godt. Så vi skal bare lige op her. Stadig 5 tilbage. Og flintlocken skal altså. Det er 90 body shot tæt på. Og 180, hvis man rammer headshot. Så vi kan faktisk godt dø til den, hvis en rammer os headshot lige nu. Lad os prøve, så vi kan finde noget medkit et eller andet sted. I hvert fald sildtønder. Dem tager jeg gerne. Så kan vi ikke dø af et headshot nu til den. Det er ret vigtigt. Og cola tager med. Vi skal bare videre. Det er ikke tid til at stå stille. Der er en bunker deroppe med den. Jeg går altså ikke ned i den. Jeg synes ikke, vi mangler så meget. Hvis der sidder og camper dernede, det vil jeg ikke dø til. Nu er der ikke til cola. Kan vi få medkit med? Jo. Okay, det var selv fint. Vi skal også lige huske at få farmet nogle mats, fordi så sten, der har vi ikke særlig mange. Der er bare en, der døde der. Vi skal bare have farmet masser af sten. Der er en til, der døde. Så altså, nu synes jeg, folk dør rimelig hurtigt. Nede på, der er tre andre tilbage. Og vores sten begynder at hjælpe på det. Der er vi fuld mats nu. Vi kun metal mangler. Nu er der to andre tilbage. Det går så stærkt. Jeg tror, det er en kæmpe fight i gang med. Men der er kun en tilbage nu. Så skal vi bare afsted. Burde måske blive hernede, fordi altså, næste zone den er ude derovre. Der kommer den sidste person. Og har vi fightet. 53. Oh. 47. Hvad ved du? Jeg har high ground, men til gengæld har du den der boom bolt. Den er knap så fed. Altså, lige dernede under. Med det kommer du til at flitte nok op. Jeg er klar på det. Nej. Jeg er virkelig med boom bolt. Lige hernede. Har for 100 eller andet. Slap af. Ikke dø. Hop, cola. Det er vigtigt. Selvom vi har healing-medalje. Vi skal bare poppe alt healing. Der er ikke så mange mats tilbage. Sørg for alt sammen lad. Det er det. Han prøvede lige at skyde dig i bagdelen. Det var øvrigt for dig, men så lykkedes altså at vinde med Jack Sparrow. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad du synes med den opdatering her. Jeg synes, den er så vanvittig. Og ellers bare sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.